Simak. Mana nak kai? Bus. Hey. Det er jo lige opfattet. Det, der lige skete der, det er selvfølgelig, at vi har en opvarmning først, og I laver bare et eller andet. Så er det bare en halv time, det har vi ikke lige tid til at holde salt sammen, men så kommer vi til at komme til. Vi er jo ikke helt opvarmning, så vi kan lave det. Og der er mange, der kommer ned og ser på os, vi træner ned i anlægsparken. Og så er de et års vildegrundes vedkommende. Ja, så er de jo et års vildegrundes vedkommende. Vi træner i hvert fald sammen med fredag. Og det kan man gøre, når man er 10 år op efter. Vi siger gerne, at vi dykker karate fra de 0 til 9 år. Det vil sige, at vi tager den først ind i Korsvind Bankklub i 5 år. For vi har et kidshold, og det vil sige, at vi har 2 kidshold. Vi har kids mellem 5 og 10. Og 5 og 7, vi træner om mandagen fra 6 til 7. Så laver de nedadgående parader. Du kunne fortælle, hvad et forsvar mod et stort skridt. Det er faktisk særligt effektivt. Kristin Kvart, du har eksisteret i 12 år. Skiftet valgt om punkt, som er vores sæt. Så skiftede vi over til opadgående parader. Opadgående parader er udmærket parader for at blive. Det er vi i legendo. Det er sådan, at jeg står under.
Og vi skal lige analysere. Bare træne lidt med, så vi kommer op i sammen. Det var en af de her, så det er jo bare position. Det betyder, at
de unge mennesker, de har normalt. Det var ikke sådan, at vi klappede sådan, at det var en hård, når jeg kommer med. Så kommer man ind og banker den anden tønder sammen. Det gør vi slet ikke. Vi er alle sammen venner, og det glæder jeg til i år. Vi kommer over til det, vi kalder kata. Det er nogle små balletstykker. Det er 10 billets forud. Aftalt i måde på det, man skal gå. Og vi skal have en sine, der vil gå i en bestemte mønstre. Det ligner typisk et stort, hvor vi kan se nogen, man kommer over i højere grad og sådan anderledes. Det her det er også et af vores konkurrenceparameter. Med konkurrenceparameter, men også kata. Og den 8. november er selvfølgelig velkommen i Almandsparkens hal. Der har vi en stor stævne med, hvor vi både har stævne om, hvor stævne for både kata og den store kampe. Og der kommer masser af kæmper, så deltagerne kan ned og se, hvis jeg har lyst til at se. Til Christina har for nylig været så dygtig, at hun kom med en stor præmie fra de store Danmarkskævner. Og det skal vi jo ikke så være glad for, at hun har haft en rejse, som vi har kønt over at deltage på Danmark. Det næste kata er en lidt sværere en. Det er faktisk en, man skal gå til brugning, men som du kan se, så så kan jeg sige, at hun har grønt bælte med brun streg, så det er faktisk en af dem, hun skal til den næste kasse, eller til den næste gravdag, hun skal op. Men i en mærke til det, så er der både hastighed og tid i den nordlige tal, hvor man skal lide. Men kunne vi se, at der er mange teknikker, og vi skal lave alle sammen korrekt. Vores undervand i dag er jo sky. Normalt så er det bare på en enkelt gulv, og det gør det lidt sværere for at deltage. Det kan jeg men du har ikke du har højde klasse. Det er også det. Du har højde klasse. Ja, tak, der må klares. Som det er mærke til, så er der forskellige stillinger og forskellige retninger, og også forskellige kæmper. Der er selvfølgelig plads til alle, både drenge og piger. Og så siger jeg, det er lidt unfair. Vi har Sandra Sine, der har trænet karate i 5 år, og vi har Janne, der har trænet i et par år,
Det er måske helt fair, men kæmpe kan det alligevel, i det at normalt, når vi har kampen, der har vi et pointsystem. Vi vil have en kamp, og det er så traditionelt kamp, det vil sige, at det er knap så voldsomt, som det vi så for lidt siden med de to voksne deltagere. Så det kan være lidt svært at stå herude og kæmpe mod en så høj grad, og med publikum på, så er det også nok lidt sommerfugl i maven. Men kunsten er også at vise fra den, der har den højere grad, at man ikke bare går ind og ligesom trukker den anden ned, eller man sagtens kan gøre det. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, at man lige viser respekt for det. I normale tider, så er det jo at man skulle op i vores normale stævner, så er det både, at man kæmper inden for hæftklasser og selvfølgelig kan man også gange mod piger. Vi har det lidt op. Opvisninger, vi kolonier i retning med, hvor vi slår nogle ting og sager. Og der skal vi lige blive lige med smule forberedelse. Det tager jeg til 10 år. Og der må jeg lige bede om, der bliver fuldstændig ro, når vi skal have koncentration. Så det bliver lidt sværere. De færreste har nok lyst til at bruge deres kræftøjning mod sådan noget materiale. Det gør ikke ud for mig, at man er en større eller væg. Så er det en materiale af en væg. Og Sempar. Sempar Jørgen har været mure i den mindstalder. Og han er bare i Værnum på grund af at sige, at han aldrig har slået sig. Så det passer ikke helt. Det er selvfølgelig en lille opgave, der er lige skal
Det er sådan, at vores lukkesinger her, og vi er nødt til, at vi har haft en opgivning til officielt på det. Og det gør vi på næsten samme måde, som vi starter. Så vi ser, at vi er lignet op, at vi skal ned og sidde, der skal hviles. Og det er selvfølgelig en tradition fra Japan, og den har vi selvfølgelig med i klubben en eneste gang til i fortrændelsen. Thank you.